Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Bundgaard. Her fandt en rigtig fin børnesko, lavet i sølvfarvet skin med en rosafarvet stjerne her på siden. Den er lavet som den første gåsko, da den går godt op omkring anklen. God fast hælekap, som støtter godt og holder barnet på plads. To velcro-remme. Ret nem at justere. Kom ind og ud. Så vi kigger indeni, kan vi se, at den er skinnefodret hele vejen ned. Skoen her rummer godt i bredden, så der er plads til tæerne, men sidder også flot til, som ikke slubrer i den. Gummisåler hele vejen under, blød og fleksibel at gå i. Skal lige være opmærksom på, at den er stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.